Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til Se Europa og Dø med Rasmus Bruun og Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm. 50%. I can't force my... Ja, en plads mit. Du bleibst hier liegen. Hej Kirsten. Nå, hvad spørger I til side? Du skal være med at sende sms'er til det her nummer. Ellers så kan du ringe tilbage, når jeg er tilbage på telefon. Eller skriv en mail på den korte radioavis @radio247.dk. Det var altså DENKORTERADIOAVIS @radio24syv.dk. Kast mig ud. Hej Kirsten, det er Rasmus. Jeg vil bare lige høre, hvor du er henne. Jeg synes, vi skiltes på en lidt dårlig måde i går, og ja, jeg har ikke set dig siden, så jeg vil bare lige høre, om alt er ok. Kan du lige ringe tilbage til mig, så vi lige kan altså komme videre på vores rejse her. Vi har jo også et arbejde, der skal passe, så at sige. Men jeg håber i hvert fald, du er ok, ikke? Ja, det var Rasmus. Ring tilbage. Hej, hej. Na, was ist los mit ihm? Hallo? Nå, hvad spørger I til side? Du skal være med at sende sms'er til det her nummer. Ellers så kan du ringe tilbage, når jeg er tilbage på telefon. Eller skriv en mail på den korte radioavis @radio247.dk. Det var altså DENKORTERADIOAVIS @radio24syv.dk. Kast mig ud. Genaueres kann ich dir erst morgen früh sagen. Hej Kirsten, det er Rasmus. Vil du godt være sød og ringe tilbage? Mit pas ligger sådan set i bilen, og jeg har aldrig været i Salzburg før. Jeg ved sgu ikke lige, hvordan fanden... ja, jeg er altid lidt på røven ud mit pas, og ja. Vil du godt være sød og ringe tilbage? Jeg vil gerne lige sikre mig, at alt er ok mellem os. Jeg gider altså ikke være uvenner med dig. Er du ikke sød? Please, og ring tilbage. Det var Rasmus. Hej hej. Was passierte mit dem Hund jetzt? Schwer zu sagen. Wir hatten schon einmal so einen Fall. Der Hund hat sich an keinen anderen Menschen mehr gewöhnt. Er wurde sogar depressiv. Und? Wir mussten ihn einschläfern lassen. Hej Kirsten, det er Rasmus. Hallo? Nå, siger man det. Er du okay? Jeg tror ellers slet ikke, at du går have nogen interesse i at tale med mig. Hvad mener du, Kirsten? Trods godt, du ved, hvad jeg mener, Rasmus. Den måde, du har opført dig på og været talgerer du utilgivelig. Ja. Kirsten, jeg synes virkelig, der var dårlig stemning i går. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at du bare sætter mig af uden for et hotel, og så kører du din vej og ikke fortæller, hvor du tager hen. Du vil altid ikke som om, at du har nogen som helst interesse i at være på tur og rejse med mig. Selvfølgelig har jeg da det, Kirsten, men altså, jeg synes bare, det er mærkeligt, at vi skal blive uvenner over noget så ligegyldigt som hunden Falkår. Altså, om hvorvidt det er en drage eller en hund. Altså, hvis det er det, du tror, det her bunder i, så har du forstået ikke en skid af noget som helst. Så det er ikke det her med Falkår, eller hvad? Altså, I mænd. Hvad? I er uhjælpende ubehjælpsomme. Hvad er der? Følelseslivet et fuldstændigt lukkeland for dig. Kirsten? Nej, overhovedet ikke, selvfølgelig ikke.
Men jeg synes bare, det er lidt mærkeligt at blive efterladt i Salzburg. Du har mit pas i bilen, helt ærligt. Kirsten, hvor er du henne? Jeg kan jo gøre for, at du går rundt og ruller med dine dokumentationspapirer. Nej, det er jo meget normalt at have sine ting liggende i den. Hvad? Ja, hvor er du? Om jeg ved, hvor... Det vil du vide, hvis du havde hørt efter, hvad jeg sagde i går. Du har da ikke fortalt, hvor du tog hen. Det er typisk. Du hører ikke en skid efter. Jeg fortæller dig, hvor man kan få Salzburgs bedste apfelstole. Der er jeg, og hvis du kan huske navnet på det, så skal du være velkommen til at komme forbi. Ellers, held og lykke med at komme tilbage til Danmark uden pas. Du kan jo med passende Kirsten. snige dig ind i en flygtningestrøm. Kirsten, helt ærligt, er det den der Hotel Sacher der? Er det ikke Sacher-torten? Altså, det er ikke apfelstrudel, hva'? Kirsten? Det ved jeg ikke, Rasmus. Ej, lad nu være med det der. Kirsten? Hallo? Wie heißt denn der Hund eigentlich? Rex. Kraftedeme typisk. Fucking killing. Komm, Rex. Na komm schon. En apfelstrudel i Kirstens mund. Ja. En lille sekt. Grys godt, Wilhelm. Hold da kæft, for Tomaselli, det var det, den hed. Ja, det var det, den hed. Hej. Det vil du vide, hvis du har hørt efter. Ja, jeg har spurgt mig lidt for. Jeg spurgte bare efter den bedste apfelstol i byen. Du har allerede bestilt, kan jeg se, 3 stykker. Det er helt vildt. 2 er for lidt, og 3 er lidt for meget. Ja, den ene er vel til mig gået ud fra. Nej, du kan sgu bestille din egen mad. Skal du spise 3 apfelstrudel selv? Spar mig for din fordummende tale. Skulle der ikke til at holde ud af øre på? Kan man nu engang sidde og få en apfelstrudel i fred? Jo, selvfølgelig kan du det. Du må da spise alle dem, du vil. Og kæft, var der mange kinesere her i byen, hva'? Det er dårligt ud. Og tyrker. Altså. Tyrker, det har jeg ikke bemærket. Jeg er meget bevidst om, at de har stået ved Wiens porte engang, men nu er de åbenbart kommet helt til Salzburg. Nå, men jeg går ud fra, at du er kommet. Hvad? For at give mig en undskyldning. En undskyldning for hvad, tænker du? Altså, fortæller mig ikke, at du er kommet helt herhen, uden at ane, hvad det hele det går op i, vel? Altså, det sidste, jeg kan huske i går, det er, at vi er på vej hjem fra... Nu skal jeg fortælle dig en lille historie. Ja? Herhen rundt om hjørnet. I kan stræde græsser. I hvad? I kan stræde græsser. Jeg kan ikke høre, hvad du siger med mad i munden. Prøv lige at tykke munden en gang. Jeg blev en værrefødt, der hed Wolfgang Amadeus Mozart. I 1756. Ja, han er født her. Og han har skrevet en opera, Rasmus. Og så skal du høre godt efter. Ja. Som hedder Figaros Bryllup. Ja. Hvor i der opstår en nedbrydende og liderlig greve, som ikke kan tænke på andet måde end at få fedteskridtet. Ja. Og hele operaen igennem 3,5 timer, der laver han ikke andet end at gå rundt og jage skotter, kigge op under dem, mens han har et udmærket kvinde ved sin side, som forsøger at vise ham, hvordan livet skal leves. Og være på rejser. Og til allersidst, Rasmus, ved du, hvad der så sker? Nej. Så siger greven, undskyld. Undskyld, fordi jeg har været sådan en stor idiot, som ikke har givet dig nogen opmærksomhed, og som var gået og sukket efter den ene receptionist efter den anden. Tømt sig i håndklæder. Jeg tror godt, jeg forstår, hvor du vil. Det her, det er en dannelsesrejse, Rasmus. Ja. Det er ikke en skørtejægerrejse, hvor Europas smukkeste receptionist skal kors. Nej, jeg tror godt, jeg forstår, hvor du vil hen, Kirsten. Jeg kan tage dig i hånden, Rasmus, og sige, kom, nu flyver vi afsted. Selvfølgelig. På ryggen af Falkort til Fantasia, og ser, hvordan Europa hænger sammen. Jamen, det forstår jeg også godt. Hvilken beskaffenhed den er i. Ja, det forstår jeg også godt. Og forstod du min historie? Selvfølgelig, og jeg vil gerne sige, først og fremmest, så skal der lyde en kæmpe stor undskyldning fra min side. Du øser ud af din senioritet, din visdom, og du skal vise mig her, hvordan hele Europa ser ud, og der har jeg måske været for fokuseret på andre ting omkring mig. Du er stjernen, Kirsten, så selvfølgelig skal der lyde et kæmpe stort undskyld. Her er min hånd. Kan du tilgive mig? Jeg ligger på mine grædende knæ og siger pardon. Skal jeg sige dig en ting, dit uduelige skat?
Hvis du skal rejse med mig, så er der nogle regler, der skal følges. Og det er, at man er opmærksom på, hvad der foregår omkring en. Og man lytter, og man lader være med at gå og få irrigeret link hver eneste gang, man skal tjekke ind på et hotel. Jeg fandt mig ikke til at holde ud og se på. Jeg prøver at fortælle dig om Goethe, om Rilke, om hele Europas historie, kultur og kulturhistorie. Og det eneste, du har blik for, er blåede receptionister, som du sidder og fantaserer om at tømme dig i ind på et hotelværelse. Hvor herre bevares. Er du klar over, hvad det koster, den her rejse? Er du klar over, hvad det koster? Den utaknemmelighed, det er simpelthen ikke til at holde ud og være vidne til. Og jeg har inviteret dig på aftenstrådel og på tafelspits og det ene og det andet. Og det eneste, du kan tænke på, det er, hvornår vi skal tilbage på hotellet. At du ikke skammer dig. Hvor herre bevares. Du burde simpelthen have en endefugl. En endefugl så stor, så du ikke kunne gå dagen efter. Og jeg vil køre bilen og hunden. Falkår er ikke en hund, det er en drag. Og svare mig på, hvad jeg overhovedet skal bruge dig til. Fej for helvede. Nej, hvor er det altså bare lækkert vejr, hva'? Det er fantastisk vejr. Og prøv lige at se de bjerge der. Lige om kører vi jo ud af Østrig, ind i Tyskland. Og ligger Berghof i Tyskland? Berghof ligger på den tyske side, men altså... Mange af de højt profilerede nazister havde jo sommerhus her i området. Ja. Nå, jeg troede faktisk, det lå i Østrig. Se her nu. Hvad kan du se her nu? Nå, nu kører vi ind. Bundesrepublik Deutschland, ikke? Og nu! Sådan. Så er vi på tysk jord igen. Det er faktisk skønt. Jeg er forfærdeligt snappet i Salzburg. Synes du det? Ja, det må jeg sige. Ja, de har altid forfærdeligt snappet by. Ja. Det hele handler om rigdom og hvem der kan give mest til kulturlivet. Ikke? Det er jo derfor, du kan se sådan noget som Angela Jojo kommer ikke til sommerfestspillene, og så er de også Romeo og Julia opsætning med Cecilia Bartoli som musikalsk leder. Hvad fanden ved hun om det? Ja, hun er kultursopran, man kan jo sætte en opsætning op. Nej, det tror jeg sgu ikke, Nej, det tror jeg virkelig, du har ret i. Altså, jeg kunne også godt fornemme, der var sådan lidt en snobbet stemning der. Ej, prøv lige at se, hvor flot der er her. Der kan du også se de store bjerge her, ikke? Og så op til bjergene der. Nej, man kan godt forstå, hvorfor nazisterne kunne lide det her, ikke? Ja, man kan godt forstå, at de har stået her til, at vi har det bedre end nogen anden i verden. Ved du, hvad jeg kom til at tænke på, da vi sad og spiste affelstråle tidligere her? Nej. Det er jo faktisk anden gang, vi har noget i maven, som Hitler formentlig også har spist. Jamen, aftenen før her, hvor vi fik tafelspits, der havde du det samme som kejser Franz Josef. Det er altså skægt at tænke på. I maven, ikke? Det var hans yndlingsret. Ja. Jeg synes faktisk, det glemmer ret tafelspits, kogt og oksekød med spinat og fløde og peberrod blandet sammen. Der tog jeg altså wienersnitslen der. Jeg var nødt til lige at prøve den, selvom vi ikke er Den danske snitsel er bedre. Den danske wienersnitsel er bedre, for du får en dreng på. En hvad? En dreng. En dreng? Du får en dreng på. Jeg elsker at have en dreng på. Hvad? En dreng. Få sådan en dreng ovenpå sig. Ja, altså stivert? Nej, en skive citron med 2 ansjoser ovenpå og kapers. Nå, det kalder man en dreng, og det var jeg ikke lige klar over. Det bliver alligevel også varmt hernede, hva'? Ja, meget varmt. Du skal også tænke på, at du er højt op. Der er mindre. Der er klaret du den igen. Ja, men altså, jeg ved præcis, hvor bred denne bil er. Du er en fremragende bilist. Det er du altså. Gud, det slår mig lige, Kirsten. Ja, hvad vil du sige? Vi har sgu da fuldstændig glemt at lave et indslag for Salzburg. Nej, det har aldrig været meningen, vi skulle lave et indslag for Salzburg. Jeg kommer bare for at få tafelspits og aftenstolen, så er der stadig med mig igen. Jeg kan ikke holde ud af være der. Den eneste grund til, at vi tog til Salzburg, det var bare for at få det. Altså, der er ikke nogen, der kan holde ud af være i Salzburg. Mozart kunne ikke engang holde ud af være der. Han skulle da født der. Han skrev der så hurtigt, han kunne. Ja. Så du siger, at vi tager... Nu har de kun hans kugler tilbage. Undskyld, siger du, at vi er taget til Salzburg kun for at spise affelstrudel og
Kogt kød? Ja. Jeg kommer altid om aftenen i Salzburg for tafelspits, så bliver jeg næste formiddag, går jeg lige på Vinotek om aftenen, ikke? Og får en god grønne væltinger, eller en dejlig østrigsk risling, eller 2, eller 3. Kirsten. Og så står jeg op og får apfelstrudel på Tomaselli, og så tager jeg videre. Det tror jeg bare bliver lidt et problem i forhold til at forsvare rejseudgifterne. Vi er da nødt til at lave et indslag fra Salzburg. Jeg tror, vi bliver nødt til at køre tilbage og lige lave et... vi kører sgu ikke tilbage. Ja, vi er en halv time fra Salzburg nu. Vi kan godt lige køre tilbage. Vi holder lige ind herover. Jeg smider den lige ind herover i krattet. Lige et øjeblik, så laver vi sgu et indslag her. Hvad mener du? Jamen, vi skal jo lave et indslag fra Salzburg. Vi siger sgu da bare, at vi står foran Mozarts hus. Jeg kan godt høre, vi er midt ude i en skov her, Kirsten. Ja, tag nu. Vi går lidt ned i skoven hernede. Ned til floden. Så kan du stå og lade som om du er en tysker, eller hvad vi er. Kom, vi går lige ud og gør det. Ja, pas nu på, de ikke kører dørene. Kom, så går vi ud. Ja, jeg skal lige have sko på. Jeg har altså taget skoene af. Jeg tager lige optageren med her. Skal jeg ikke holde den? Jo. Giv mig nu lige et øjeblik. Jeg tager den her. Tager ledningerne her. Ej, hvor det lækkert vejr. Kom, lad os gå ned til floden. Ja. Hold lige, hold. Du er ved at hive det hele ud af mig her. Kan du ikke stå og sige lidt østrigsk i baggrunden? Ja, hvad mener du? Sige langt, så lægger vi noget lyd under en by, ikke? Ja. Der er ikke nogen kæft, jeg ved, at vi står her. Men landevej mod Berchtesgaden. Skal vi fake den, simpelthen? Der er jo et kæmpe... Tror du aldrig, Ulla har stået foran en såkaldt blue screen eller green screen? Jo, det har hun måske nok. Kan vi bare lige lave den reportage her? Jamen, det lyder overhovedet ikke, som om... Hold lige her. Du holder den her. Sådan. Så tager dem her på. Ja, okay. Klar, parat, skarp. Jeg, Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm, står netop nu foran Mozarts fødehus her i den østrigske middelalderby Salzburg. Bag mig løber floden Salzach, som har den karakteristiske centraleuropæiske blågrønne farve. Og netop i dette gule hus, hvor der nu ligger en optiker, for cirka 260 år siden blev Wolfgang Amadeus født. En af de helt store komponister igennem musikhistorien. Her var han ansat under ærkebiskoppen af Salzburg, og han havde at være, må man sige. Rent musikalt set står Mozart jo naturligvis tilbage som en af de helt store komponister, men så meget har han faktisk heller ikke betydet for musikhistorien. For hvis man tænker over det, så har Mozart udelukkende haft sit virke inden for den stilart, som hedder Wienerklassikken, og ikke som Beethoven eller mange andre, Stravinsky, været med til at udvikle musik. Genrerne. Man står tilbage med fornemmelsen af Salzburg som en forfærdelig by, der nærmest har udviklet sig til en muslimsk bazar, og det eneste, der er tilbage at få her, er faktisk tafelspits og apfelstrudel. Så vi vil køre videre hurtigt til Obersalzburg, hvor vi skal opleve Hitlers sommerhus. Så det her, det er altså selve... så lille opsig. Det er selve Obersalzberg, det her. Ja, du er simpelthen for fed til at køre i den her bil. Den kan ikke trække deroppe. Men mig? Prøv at høre, hvor den... det er en stigning på 24%, det her. Det er altså voldsomt meget. Men altså, Obersalzberg... Altså, det var her, alle nazilederne havde sommerhus. Ja, der er Sommerhaus Bier, Sommerhaus Göring, Sommerhaus Herr Hitler. Ja, og så helt oppe på toppen, der ligger selve Ørnereden så. Ja, den der hedder Kælenstein, ikke? Kælenstein. Skal vi tage Ørnereden først, og køre helt op til Ørnereden med det sammen? Se, der kan du se den. Der er den oppe på toppen. Kan du se den der? Nej. Jeg pas på, du ikke vil ikke bakke nedad. Så. Nej, Kirsten, lad være med det. Det gider jeg ikke. Det vil jeg ikke. Vi kører igen. Ja, vi kan sagtens se den her. Kom. Den er alligevel mindre, end jeg havde regnet med. Ja, men den ligger jo flere, og den er jo næsten 600-700 højdemeter længere op, end vi er her. Ja, det er bare koblingen, der brænder lidt. Det er svært at starte med sådan en som dig i bilen på en 24% stigning. Vil det stoppe? Ja, vi skal ind her. Ja,
Men altså, man kan kun komme op med bus. Det er jo altså den storm, man skal til før stilheden. Nå, okay. Ja, det er fint nok. Men altså, du skal glæde dig. Det er en fantastisk udsigt, der er der. Jamen, jeg tænker, det må være sjovt at stå og kigge på den samme udsigt, som Hitler har. Det var da utroligt, som du er betaget af at have været i samme situation som Hitler. Nej, overhovedet ikke. Det så har bare... du spist Tafelspitz, det er Hitler sikkert også. Så har du fået en apfelstråle i Salzburg, det er Hitler sikkert også. Jamen, det er da sjovt, ikke? At tænke på en eller anden måde. Jeg går ud fra, at det er mig, der skal gå ind og bede om billetterne. Gider du? Som du jo ikke taler særlig godt tysk. Nej, men må ikke også, det taler engelsk, ja. Men hvis du gerne vil ind og lære dig på tysk, så skal du da bare have lov til det. Ja, jeg fiselerer han på billetterne. Ja. Bare du skal da være at pille med noget, ikke? Tag lige nogle brochurer med. Er der en slåsøjs derinde, så tag en med, ikke? Obersalzberg. Obersalzberg. Berggasthof. Berggasthof. Obersalzberg. Hvad så? Hvor går bussen fra? De er lukket. Hvad for noget? De er lukket. De er stadig vrøvl med sne deroppe. Lukket? Så det bliver altså ikke den her omgang. De siger en 5-6 dage, så er sneen clearet. Og det hjælper ikke masser med os mad. Vi skal videre jo til Gardasøen. Stop lige en gang, stop lige. Hvad mener du? Lukket på grund af sne? Ja, kig nu deroppe, ikke? Der er masser af sne deroppe. De kan ikke få busserne deroppe. Men det kan ikke være rigtigt. Sådan er det jo. Jamen, har det ikke nogen snerydder? Ingen er jo herre over vejret, Rasmus. Jamen, hvad fanden? Men altså, en anden gang, så må du altså ikke snyde dig selv for at komme op og opleve det. Det er noget helt Nej, stop nu lige. Vi skal op og se det. Jamen, man kan sagtens gå derop, men så må du selv finde ud af, hvordan du kommer til Gardasøen. Altså, vil det sige, har du tænkt at køre? Jeg tror du, jeg skal sidde og vente 8 timer på, at du går derop og tilbage igen? Ja, jeg kan aldrig nogen hurtigere komme tilbage. Men ja, så er det meget tid, har jeg sgu da heller ikke. Det tager vel ikke 8 timer, altså 4 timer hver vej. Det er 6 langt hårdere at gå ned, end det at gå op af. Så jeg aldrig op på siger. Nej, stop nu. Og der skal langt flere ulykker på vej ned. Okay, prøv at høre. Så kører vi derop. Vi kører derop selv i oppen. Jamen, jeg har ikke vinterdæk på. Rasmus, sådan er det bare. Bare ærgerligt. Okay, jamen så lad os se... Der er en restaurant op. Du kan sidde og nyde et fantastisk iskoldt glas fadøl, mens du sidder og kigger ud over de tyske alper. Hvorfor fortæller du mig det? Det er altså en helt særlig oplevelse. Vanvittig god oplevelse. Hvorfor fortæller du mig det, når vi ikke skal derop? Jeg kan jo ikke gå for, at vi skal derop. Nu er kommet helt herover, og så skal vi ikke engang... Hallo, skal vi lige se Hitlers sommerhus, så? Ja, det kan du ikke, for det blev bombet i slutningen af krigen. Ja, hvad? Der ligger et museum nu, det er røvsygt. Vi kører bare videre, Rasmus. Sådan er det jo. Nej. Det kan sgu da ikke være rigtigt. Nu skal jeg lige kigge på solen. Hvor er jeg? Vesthænde. Det er der, så skal vi den vej. Men vi skal sgu da ikke bare køre hjem nu? Nej, vi kører da ikke hjem. Vi kører til Gardasøen. Altså, Rasmus, lad du være med at sidde der sur mål. Nu troede jeg lige, der var blevet god stemning. Jamen, jeg siger ikke, det er din skyld. Jeg siger bare, at det kan sgu da ikke være rigtigt. Nej, men det er rigtigt. Det kunne vi også sgu da have slået op, så. Jeg kan sgu da ikke vide, hvornår der er sne her. Turn that frown upside down. Så kører vi. Kom så, lille Ami. Så kommer der ikke andet at blive godt humør. Altså, Kirsten, hvad med indslaget? Sluk lige for det der. Det betyder hej, Belafonte. Ja. Så kører vi. Kom så, lille Ami. Tag os til Italien. Mi farò prestare un soldino di sole perché regalare lo voglio a te. Lo potrai posare sui biondi capelli, quella nube d'oro accarezzerò. Questa piccolissima serenata con
un fil di voce si può cantare. Ogni innamorato all'innamorata la sussurrerà. La sussurrerà. Mi farò prestare un soldino di mare perché regalare lo voglio a te. Lo potrai posare sugli occhi tuoi belli, nel tuo sguardo azzurro mi tufferò. Questa piccolissima serenata con un fil di voce si può cantare. Ogni innamorato all'innamorata la sussurrerà, la sussurrerà. Mi farò prestare un soldino di cielo perché regalare lo voglio a te. Lo potrai posare sul bianco tuo velo quando sull'altare ti porterò. Questa piccolissima serenata con un fil di voce si può cantare. Ogni innamorato all'innamorata la sussurrerà, la sussurrerà. Ogni innamorato all'innamorata la sussurrerà, la sussurrerà. Questa piccolissima serenata con un fil di voce si può cantare. Ogni innamorato all'innamorata la sussurrerà, la sussurrerà, la sussurrerà, la sussurrerà. Rasmus, hallo, sover du? Nej, hvad? Vi er lige kørt ind i Italien, kammerat. Brennerpasset her, ikke? Er vi i Italien nu? Ja, det dukker altid lidt, når man kører ind i Italien over Brennerpasset. Det er Dolomitterne, der tager den varme, fugtige luft der fra Middelhavet, ikke? Så får man altid lidt støv af. Det er ikke et omen. Bare roligt, det skal nok blive godt vejr. Ej, de der skyer ser da ikke helt... ser da ret tunge ud derude. Der er mange danskere, der har fået snue over de her alper her. Ja, er der mange danskere? Ja, hvis det du er går, aircondition. Hvis du går rundt på de norditalienske kirkegårde, så vil du finde mange danskklingende navne, der ligger der. Det er jo alle de her aspirerende guldaldermalere, der skulle ned på deres genirejse til Italien inspirationstur, som har fået sådan en voldsom lungebetændelse på vej over Alperne, ikke? Nå. Og man kan sige, ligesom Alperne beskyttede og romerne under de puniske krige fra krigselefanterne, så er de altså også beskyttet, og de italienske kunstelite-kredse fra udulige danske klatmalere igennem tiden ved at give dem en ordentlig lungebetændelse og lægge sig til at dø på i Norditalien.
Så det har kun været de allersundeste malere, danske malere, der er kommet over på den anden side? Jeg ved sgu ikke, hvor sund Thorvaldsen var, men han tog den vist også i hestevognen. Hvordan vil du egentlig gerne klynges op? Hvad siger du, hvordan jeg gerne vil klynges op? Og hvis du skulle klynges op i noget, hvad vil du så? Altså, jeg vil helst ikke klynges op. Nej, det ved jeg da godt. Hvis jeg skulle klynges op i en tankstation, så skulle det være Arne Jacobsens smukke tankstation op på Bellevue. Hvorfor skulle du klynges op i en tankstation? Hvad mener du, hvorfor? Ja, jeg så bare lige skiltet mod Milano her. Ja? Det var jo det, at Mussolini blev klynget op. Han blev klynget op i en Esso. Esso-tankstationen? Ja. Nå? I en kødkrog, hvad giver du med? Ja, hvordan... Da jeg var barn. Den eneste fejl, jeg nogensinde har lavet som barn, det var, at jeg troede, det hed Tresso. Der er jo ikke noget te. Nej, men det ligner jo et omvendt tretal. Og Jens Birgit, han var simpelthen, han synes, det var så morsomt, at jeg sagde Tresso. Ja, han næsten ikke engang blev sur. Ja, og det har jeg aldrig tænkt over. Nej. Ja, men hvis jeg skulle klynges op, ja, det er en Tresso, far, ikke? Jo. Ja, så... Ja, så fik jeg altså... Du har altså grin med dig, eller...? Nej, men altså, han lover. Ja. Han synes, det var så morsomt. Ja. Ham der lastbilen vil gerne ud. Pas på. Ja, man skulle vente lidt. Nu kører jeg her. Ja, hvis jeg skulle klynges op, så tror jeg, det skulle være nede på Jægersborggade. Måske lige over Coffee Collective. Kender du den? Coffee Collective på Jægersborggade. Altså, lejen går jo ikke ud på, at hvis man kan, hvilken kaffebar vil du gerne klynges op i? Hvilken tankstation? Der skal det være en tankstation. Ja, fordi at Mussolini blev klynget op i en tankstation, og ikke en eller anden baristastas. Nå, men jeg troede, du spurgte, hvor jeg helst ville klynges op. På hvilken tankstation vil du helst klynges op? Så skulle det nok være Statoil. Der har jeg arbejdet en gang nemlig. Statoil? Ja, Statoil. Norsk? Du kan ikke norsk? Jamen, ikke fordi det er norsk, det er bare fordi jeg arbejder der, så er der sådan lidt en historie, ikke? Kunne da i det mindste vælge noget med en ordentlig jingle, ikke? En ordentlig hvad? En ordentlig jingle. En ordentlig jingle? Ja, altså... Måske, jeg kunne tænke på det, ikke? Nej, så vil jeg tage... Hos DK Benzin, der koster benzin, det den koster. Her er ingen rabatter og bonusvis. Til gengæld får du den til nettopris. Ja, så vil jeg tage en DK-tank, hvis det er... Nej, det bliver sgu for fattigt. For fattigt? Måske en mere rig tank. Q8 vil jeg ikke tage. Hvorfor? Ja, fordi det er fra Kuwait, ikke? Det er derfor, det hedder en Q8. Ja. Ikke Q8, Q8. Det lyder jo som Kuwait, ikke? Men det er altså... Q8. Jeg vil ikke tage... Altså tallet, altså bogstavet og tallet. Q8. Ja, Q8. Q8, men det lyder jo, når du udtaler det. Ligesom, altså den engelske udtaler af landet. Q8. Ja. Det er derfor, det hedder det. Jeg vil i hvert fald ikke tage en Shell, fordi det havde den der Brent Spar brugerplatformen der for mange år siden. Den kan jeg stadig huske. Så jeg boykotter Shell. Så vil du heller ikke tage en hvad det hedder? Exxon. En Exxon-tank. Altså, du tænker på, hvis du er sådan med miljøkatastrofer, den Exxon var. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Nej, det vil jeg nok heller ikke tage. Olietanker der. Og ellers en BP-station, og vil også udelukke så. Ja, jeg vil tage en Statoil, fordi der har jeg arbejdet. Nej, jeg tager helt klart Arne Jacobsens smukke tankstation ved Bellevue. Ej, tæller den? Ja, det er jo det, jeg siger. Så jeg skulle vælge en, ikke? Jamen, den vil jeg også tage, så. Jeg blev fanget på vej ud af landet med min elsker. Ja. Ligesom Mussolini, ikke? Ja. Jamen, jeg tager også den Arne Jacobsen der. Der er meget flot. Ej, du kan ikke vælge min. Det er min. Hvem siger det? Du må da vælge en anden en. Hvorfor kan jeg ikke vælge den samme som dig? Ej, det er da fattigt. Vi skal vælge det samme, fordi du synes, at mit svar var mere spændende end dit. Jamen, skal vi hænge der samtidig, eller hvad? Er det derfor? Det kan man sgu da aldrig vide. Hele den her Mohammed-tegningssag her, det ender, vi kan ændre hurtigere, end vi tror. Ja, nu skal vi altså mod Lago di Garda her. Ja. Mener, vi skal den her vej. Lige et øjeblik, jeg skal lige ind i den her op. Kirsten. Ja, jeg tager den roligt, vi skal nå afkørslen. Jamen, hvad er det, du skal nå? Hvorfor kører du sådan der altid? Kan du jeg vil frem i verden. Jeg vil fremme. Ja. Jeg gider ikke at være den, der sidder i sidste ende. Nummer 2, det er bare den første taber. Læg dig til at sove igen, hvis du ikke gør tålmasten. Så må du lægge dig til at sove. Tag noget mere af din vand der. Drik noget af den. Ja. Ikke? Hvorfor?
Nej, tag noget af den vand, der står, som jeg har stillet til dig her. Drik noget af den. Tag en ordentlig tur. Tag det hele med. Tag lige bunden med. Sådan. Bliver du træt lige om lidt, tror jeg. Får du lyst til at sove. Ikke? Hvad var der inde? Var der noget inde? Nej. Slet ikke. Det er bare en vand, som jeg har taget med til. Sådan. Gud skal takke lov. Fred over. Upsi-dassi, hvad laver ham der? Ja, han skal ud. Jamen altså, folk i Italien. Det er et smukt land. De kører så vanvittigt. Det må man altså sige. Ja, men du kører jo meget italiensk, kan man sige. Synes du virkelig? Ja, det synes jeg faktisk. Altså som sådan en Formel 1-kører? Det er faktisk lige præcis sådan, jeg vil beskrive det, Kirsten. Nå, pas lige på. Nej, please. Sæt nu lige farten ned. Ja, jeg tager den nu roligt. Men der er kø. Der er city break i den her bil. Helvede. Prøv at se engang, hvor smuk Gardasøen er sådan en aften. Det er meget, meget smukt. Lysene, ikke? Der glimter over på østkysten. Vi kører ned ad vestkysten nu. Ja. Ikke? Jo. Jeg tror faktisk, vi er kommet til Gardenia nu. Ja, det er sig selv. Det kan jeg se. Har du været her før, egentlig? Ja. Jeg er bare tilbage. Ja. 2014? 2014? 2014, ja. Nej, se, SIG. Han kommer fra Sigmaringen. Nå, skal vi køre sammen med ham. Jeg tror ikke, han har kunnet nå at køre lige så hurtigt som os i hvert fald. Nej, det har han nok ikke. Jeg kender jo altså smutvejene. Hotel Meandro, det er faktisk her, jeg har fået. Det ser da okay ud, synes jeg. Det er et vidunderligt hotel. Ja. Og ved du hvad, jeg har stillet din kuffert yderst. Ja. Så du kan bare nupse den. Ikke? Ja. Jeg kører nemlig lige lidt videre, fordi... ja, du ved... jeg er jo en gammel kone, og jeg er jo ikke så let til bens mere, så det er nemmere for mig at bo lidt tættere på vandet. Hvad mener du? Skal vi skal bo her begge to? Nej, ja, altså, oprindeligt havde jeg booket to værelser til os, men altså, der var kun et tilbage på det, der lå tættest på vandet. Nå, okay. Så, men altså, du ved jo, Rasmus, jeg er jo efterhånden, altså midten af 60'erne. Ja, det er helt fint. Hvis jeg skal ned og stikke potegratoren i vandet, så skal jeg altså ikke have for langt derned. Nej, det er helt fair. Jamen, jeg synes, det her, det ser da okay ud, altså. Det er ikke så fancy som de der i Salzburg, men altså... Nej, det er fint. Du er i Italien nu. Ja, men det er noget helt andet, ikke? Det er godt. Hvis du lige nupper der om... Ja, det er helt klart, men vi ses bare... Og så kan du bare komme ned i morgen. Ned i morgen, ja. Det er nede ved vandet. Veltrinelli hedder det. Feltrinelli. Villa Feltrinelli. Villa Feltrinelli. Okay. Ja. Og så kommer jeg bare ned i morgen. Du kommer bare ned i morgen. Tid? Vil du have et tidspunkt? Det er ligegyldigt. Jeg er oppe. Du er oppe? Okay. Ja, men vi ses. Tusind tak for en rigtig god dag, ikke? Ja, det var rigtig hyggeligt. Hej. Kirsten? Ja? Jeg vil bare gerne lige sige tusind tak. Tusind tak for hvad? For alt? For det her. Ja, men det betyder rigtig meget for mig, at du inviterer mig ud og viser, hvor du... altså, hele din historie og alt det, du står for. Vi er i samme båd her, Rasmus, ikke? Ja. Vi skal opleve det her sammen. Opleve det gode gamle Europa. Det betyder utrolig meget for mig, og jeg sætter stor pris på, at du gider at vise mig det her. Ja, den er god. Nu kommer der altså nogen. Nu bliver jeg nødt til at køre væk her. Hej. Ja, farvel. Så godt, du. Så for sands. Kan vide, man er sandt hos stadig. Hvad er der dernede? Scusi, signore. Vi chiamano Kirsten Birgit. Mama dear, come over here and see who's looking in my window. Kom så, de lille lider op. Nu sagtens være. Ups! If you marry the boy, he will... Buongiorno, Alessandro.
Hold da kæft. Buongiorno, Grand Hotel Villa Feltrinelli. Buongiorno, is this Villa Feltrinelli? Yes. Yeah, hello? Buongiorno, sir. Buongiorno. I'm looking for a Danish journalist, Kirsten Birgit, Schøtz-Krets Hørsholm. Signorina Birgit. Si. Signorina Birgit is supported in the south garden. Okay, down here? Si. Grazie mille. Prego. Hold da kæft. Kirsten? Rasmus! Er det her, du har sovet i nat, eller hvad? Ja, det er herinde, op på første sal, der bag os. Det er jo et kæmpe luksushotel, du har indlogeret dig selv på. Det er tip-top luksus, altså. Det skal jeg lige love for. Er haven ikke også skøn? Jo, meget. Bølge, skvulpe, udsigten. De er helt perfekte smutsten, altså. Må jeg lige spørge, hvad koster det her? Ja, hvad koster det? Ja, det koster en 7.000 per nat, vil jeg tro. 7.000 per nat? 7.000 per nat? 7.000 per nat? 7.000 per nat? Tror du, det er gratis sådan noget her? Nej. Har du været over i Citronhaven? Hvad forestiller dig, hvem betaler for det her? Ja, det går Jørgen vel. 24. Forestiller dig, 24 skal betale for det her? Ja, det havde jeg da alle talt forestillet mig. De betalte også sidste gang, det var. Kom, Tina. Buongiorno. Buongiorno. Just a bottle of Danish water for me. I think that's Prego. Hvad fanden er der forestillet? Danish water, det er sgu da ikke noget, det hedder. Danish water. Dansk vand. Ja, mineral water, skulle jeg selvfølgelig. Agua con gas. Ikke? Ja. Sig mig, er du blevet fuldstændig vanvittig? Nej, det er da lige præcis det, jeg ikke er. Man kan ikke blive vanvittig sådan et sted. Altså, har du brugt hele budgettet? Altså, mere end hele budgettet? Altså, det er derfor, jeg skulle sove på det der lortehotel der? Der er pubesår overalt på de der middelmådige hoteller. Hvorfor fanden skulle jeg så bruge det op, når du sidder hernede? Fordi jeg er en gammel kone. Det er James Bond-luksus, det her. Nå. Og nu er du pludselig en gammel kone. Jeg er en gammel kone. Jeg kan ikke gå op og ned ad så mange trapper. Var der et andet hotel hernede, man måske kunne bo på? Nej, det er faktisk ikke særlig mange andre hoteller. Det er jo derfor, det er så eksklusivt. Lad nu være med at hisse dig sådan op. Ved du, hvem der har boet her? Nej. Mussolini. Er det rigtigt? Ja. Benito. Jeg bor faktisk af hans værelse. Jeg havde egentlig tænkt mig, at du skulle bo hernede også, men Mr. Osaka fra Toyota, han har taget det sidste værelse. Udover det, jeg bestilte. Og der vil jeg altid lægge center ind, for du ved, hvordan det er med japanerne og hotelværelser. Altså, det er godt ved, at du udelukker håndklæderne med din sæd, men de smører den sgu ud over hele hotelværelset. Igen, det var utroligt. Jamen, de har mange perversioner, det ved du da udmærket godt. Du aldrig har fortalt dig det med de skide håndklæder. Mødte du Alessandro på vej ind? Hvad siger du? Mødte du Alessandro på vej ind? Det ved jeg ikke, hvad med det. Jamen, høj, flot italiener. Tjeneren, eller hvad? Ja, altså, Maître Maître? Ja. Ja, jeg har mødt en deroppe, ja. Er han ikke flot? Jo, ja, det var ikke det, jeg tænkte på. Jeg hader ham i nat. Hvad havde du? Jeg hader ham i nat. Du havde ham? Jeg hader ham. Du havde ham? Han var min. I nat. Betalte du for ham? Ej, jeg behøver ikke at betale for det. Jeg charmerede ham. Du scorede en italiensk tjener? Jeg var her efter mit kursus med Betty Dodson. Jeg havde lige brug for at slappe lidt af. Sad jeg her, hvor jeg sidder nu. Fik godt glas lukker nu. Ja. Mens jeg sad på sådan en... jeg fik Alessandro til at tage ind i byen og købe sådan en badering, jeg kunne sidde på. Hvorfor dog det? For lige at lade sårene hele, ikke? Hvilke sår? De nedre sår. Altså slidsårene. Nå, fordi du havde... Tror du, man kan ligge og køre sådan en stav op og ned af sit køn i flere uger i New York, uden at få et brandmærke eller to? Okay, fint nok. Det er jo altså gamle stave, hun har, Betty Dodson, ikke? Og nogen af dem har jo heller ikke, har jo ikke løjet på den måde, som de var engang. Kirsten, jeg har simpelthen ikke lyst til at høre det her. Jeg gjorde alt, hvad der stod i min magt for at få et værelse til dig også. Gjorde du det? Ja, det gjorde jeg. Men som sagt, så tog Mr. Osaka det sidste. Ja, men det er sådan set fint nok. Jeg tror slet ikke, vi kan forsvare det her, når vi kommer hjem. Du kan jo heller ikke holde de russer ud.
Rige russere, fy for helvede, var jeg til nogen. Er der russere her? Altså den måde, at de overrender hele Europa med deres mange penge og deres dårlige smag. Det er som en pæl i hjertet på Alessandro. Ja, det kunne godt være en russer, der kørte den der golfvogn derovre. Jamen det er det også. Han har prøvet at fange den and hele morgenen. Jeg ved ikke, hvad han vil med den. Jagter han en and? Der er en andrik løs på grunden her. Ja. Og nu er alle begyndt at jage den and. Det går sport i det. Det er fordi, den ikke må være i pølen. Ikke? Ja. Først var det tjenerne. Dyreplageri, eller hvad? Nej, men altså, den skal jo ikke ligge skide i pølen, vel? Nej. Først var det tjenerne, der gik i gang, men nu er russerne også gået i gang med at prøve at fange den and. Jeg tror, de tror, det er en eller anden form for italiensk leg. Ved du, hvad han gjorde i går inde i restauranten? Hvem? Ham russeren. Nej. Han sad og talte i telefon med højtaler. Nej. Jamen, det er på sådan en luksusrestaurant der. Rasmus, jeg ved snart ikke, hvad det er. Det er altså godt, vi får overstået den her tur, inden det hele rådner op. Altså, men nu stiller jeg bare lige et dumt spørgsmål her, Kirsten. Det er selvfølgelig dejligt, du har haft det godt her på det her hotel, og det er med 2 stjerner, Michelin og det hele. Men hvordan havde du forestillet dig, at vi skulle forsvare det her over for Jørgen? Jamen, altså, vi skal jo kun forsvare det, hvis han lige falder over regningen, ikke? Jamen, det gør han da. Ja, nu må vi se. Den tid, den så. Ja, det jeg spørger om, det er, har du tænkt dig... blev øvrigt fanget op ved den anden af de store kendte italienske søer, Comosøen. Okay, hvor han var på vej op til Norditalien for at tage et fly til Spanien, ikke? Ja. I slutningen af 2. verdenskrig med sin elskerinde. Petrucci hedder hun. Ja. Hun var faktisk grim. Jeg har aldrig forstået, hvorfor han tog hende som elskerinde. Ja, han var da ikke selv køn, hva'? Nej, men han var sgu da diktator. Ja, men altså, Kirsten, kan vi lave i det mindste en eller anden form for... Og så endte han med at hænge i en fødekrog fra en Esso-tankstation i Milano, hvor jeg bevarer sikkert hurtigt gå ned ad bakke. Må jeg lige tage arbejdskasketten på en gang? Jeg har taget optageudstyret med her. Jeg regner med, at vi skulle lave en eller anden form for indslag. Og det bliver vi da 100% nødt til nu. Ellers kan vi ikke forsvare det her. Så kan du fortælle et eller andet om Gardasøen, eller det her hotel, eller... altså få det kørt over på et eller andet Mussolini? Ja, hvad med, jeg starter med at stå og slå smut? Hvorfor? Det giver et godt billede, tror jeg. Jeg står her og slår smut ved Gardasøen. Ja. Bag mig ligger den gamle, kendte hotel, Villa Feltrinelli. Ja, lad os gøre det. Skal vi gøre det? Ja. Godt. Ja, så lad mig lige finde udstyret frem. Ja. Jeg skal lige finde nogle gode smutsten. Ja, det er godt. Der ligger en... Tror aldrig, du har set nogen, der er helt lige så dygtig til at slå smut som mig. Den her tror jeg går. Nej, se, den her. Prøv lige at se den her. Den er bedre. Den her den har mere bedre vægt. Det der, det er jo et gammelt potteskår. Det har aldrig vægt nok. Jamen, det er da et potteskår. Ja, det er et potteskår. Du ser, der er malet på den anden side der. Okay, skal vi se, om det her det er godt. En god smutsten. Se så her. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 3. Se nu her. Skal du se her, det er fordi, du ikke kommer ordentligt ned i knæene. Se her, hvordan jeg står. Ja. Jeg står fæstende. Ja, det kan jeg se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, det er lige mig. 1, 2. Altså, du kommer ikke ordentligt ned. Har du aldrig kastet med en diskos, kammerat? Jo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9! Og jeg kan endda på bølgerne, men det er fordi, jeg timer det helt korrekt. Så se den her. 1, 2, 3 nu. Jo! 1, 2, nej, det er torskesmut, det der, du. Se her. Ja! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det er en ny rekord. Ej, jeg tror faktisk godt, jeg kan slå den. Giv mig lige et øjeblik. Ja, nu går du sgu sport i den. Ja! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Har du givet op? Du har måske mødt din overmand. Se her. Jo! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15? Lavede du 15? Hvad siger du så? 15? Det var sgu lige imponerende. Kan vi så få lov til at lave det indslag? Ja, lad os gøre det. Jeg skal lige have en smutsten. Okay? Ja. Klar, parat, skarp. Nu ramte jeg sgu den anden i hovedet. Ja. Jeg står her, Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm, ved Lago di Garda. Det er søen, som mange af jer danskere kender som et overrendt septiktank af en badesø. Og det er den ganske vist også, når man kommer ned til de
overrendte campingpladser, der ligger langs søens sydlige bred. Men her, hvor jeg står, cirka midt på søen, ved den vestlige bred, kigger over på de mange vinmarker på den østlige bred, der ligger en sand europæisk perle. Villa Feltrinelli hedder hotellet, der siden 2001 har været et luksushotel, og før det var bopæl for en af Italiens rigeste og mest magtfulde familier, papir- og træmagnaten familien Feltrinelli. Huset har historisk betydning, fordi det er fra 1942 til 1944 dannet rammen om en bizarre husarrest af den italienske fører Il Duce Benito Mussolini. Salvo-regeringen var presset, og derfor tog de tyske og den tyske overmagt og beordrede Benito Mussolini i husarrest i netop dette hus på grænsen til det østrigske rige. Her sad han på første salen med frue og børn i et gyldenbur, så at sige. En flyvelysten fugl i et gyldenbur. Han havde at være slet og ret. Dengang var der naturligvis heller ikke en tostjerne Michelin-restaurant i stueetagen, som der er i dag, som jeg varmt kan anbefale i øvrigt, med over 600 vine på vinkortet. Tag den, Poul Pilgaard. Men huset ligger her stadig, og det er en af de sidste uberørte perler i den europæiske hotelvirksomhed. Et sted, hvor man kan for en betragtelig sum få lov til at være i fred ved Gardasøen. Og det er ved Gud ikke alle beskåret. Huset her står for mig som et klokkeklart billede på det, vi har at miste. Nemlig fred og ro. Man mærker allerede den ulmende uro i de stenrige og ubehøvlede, kulturløse russeres tilstedeværelse, som allerede har slået dybt skår i Villa Feltrinellis omdømme og tiltrækning. Men hvis vi for alvor giver los, hvor er steder som dette så henne? Har det overhovedet en plads? Ja, det har det måske, hvis Nestlé og de andre store koncerner får ret i deres fremtidsdystopiske tanker om en udslætning af 90% af verdens befolkning, sådan så at 10% kan leve tilbage. Ja, hvis man er en del af de 10%, så ville jorden i sandhed blive et vidunderligt sted. Bag mig, og hvis man går om huset bagbord, så ligger der en udstrakt citronhave samt urtehave og blomsterhave, som fylder luften den friske søluft med aromatiske stoffer, som kan lede tankerne hen på en hvilken som helst barndom. Faktisk kan man sige, at huset på mange måder er en sanseoplevelse lignende Marcel Prousts og Madeleine-kage fra På sporet af den tabte tid. Jeg ved i hvert fald, at når jeg går igennem citronhaven, så bliver jeg transporteret tilbage øjeblikkeligt til min barndom blandt duftende hyben og aromatiske stoffer på gården ved bakken, lige udkanten af Aarhus. Gør dig selv den tjeneste, kære lyttere, hvis du nogensinde skulle befinde dig i området Gardenia. Tag et ophold. Og så hils Alessandro fra mig. Bravo. Det er jo utroligt, du kan hive det ud af røven på den måde der. Det forstår jeg simpelthen ikke. Hvorfor kan... Lad være med at kaste sten efter den. Den skal da ikke gå her på min strand. Der er ingen orme her. En fugl, Kirsten. Hvor smålig kan man blive? Tror du, jeg kan ramme den anden derovre? Med en sten. Skal du bare se her. Stop. Væk. Ej, Nu går vi. Har du betalt? Ja, altså, de har stadig jo radioens kreditkort. Kunne du tænke dig at gå ind og betale? Ja, jeg går derind og betaler nu. Vi skal også videre. Hvor går turen hen nu? Nu skal vi til Firenze. Nu er det Firenze. Det bliver altså dejligt. Jeg tror altså, vi bliver nødt til at skære noget mere ned på vores budget, altså, jeg har bestilt et bord på Bucalapi. Bucalapi? Ja, jeg skulle da få den største bøf, du nogensinde har fået i dit liv. Og en vildsvineragu. Ja.
Det lyder dejligt, men altså, mindre kunne ikke gøre det, eller hvad? Du lytter til Radio 24/7. Om lidt er der nyheder.